Motherfucker. Her er det Mors grimmeste dame. Giv mig en kaffe. Oh yeah, kaffetid. Hun drikker den. Skal jeg lige til billede. Alright. Hey. Hey, kærester? Nej. Hvad er det, slå din kæreste ned? Undskyld! What the fuck? Har en fucking rullegun. Jeg kan fucking bruge den. Slå bare med en gun, mand! Stød! Nej! Skydning! Fuck off! Og så måde jeg bare, tror jeg bare. See you later! Piss. Okay, vi driver den her vej. Oh ja, det her det bliver fedt. Motherfucker! Kom så. Au. Hey, kan I finde mig politiet? De kan se mig! Der. Ej, lad nu være. Så går vi. Flygt. Goddammit. Okay, så løber vi. Det er en fucking motorbike. Skal vi gemme? Pip. Jeg kan ikke klare den her. Hey, dyt. Det er mig, der bestemmer. Yeah, that's right. That's not right. Thank God, de så mig ikke mere, men så kan jeg lige så godt bare hoppe herover. Wow! Au. Jeg ved, jeg skal hen til det vilde vest. Så kan jeg bare stå og camper. Der er bare en random sted hen. Bare stå og camper og go camper. Squealoading! Nej, det gør den allerede. Løber. Au. Bare fuck it! Au. Au. Hey dame. What's up, guys? What's up, woman? Hey! Ej, nu lægger jeg slet ikke mærke til det. Jeg går bare den anden vej. Jeg er en helt normal dag, og jeg er på løbeture. Hvorfor løber du? Vil være med? Må du ikke? Son of a bitch. Jeg har ikke gjort noget. Jeg har ikke en grøn pil. Oh my god, en grøn pil. Det er min nu. Giv mig den. Hvad? Giv me. Jimmy, goddammit. Kom så. Shabats, motherfucker. Haha. Ups. Undskyld. Nej. Det er heldigt. Please, don't kill me. I am a man. But first, let me take a selfie. But first...